hjertebanker, flyver rundt i tanker. Du har dummet dig i hele resten af dit liv. Jeg har det dig på min liv. Jeg kommer lidt for sent på mit job. Du har aldrig stoppet, du er det nok. Jeg kan se dig, hvor du er henne på et kamera. Nu er jeg lavet dig i en mål. Dig, bolle dig, har set dig, emale dig. Oh well, Bowie, TV, dog.